I den nye sæson der er sket en del ting siden sidst. Vi har fået nye træner og nye spillere og nye mennesker i administrationen. Men dagens opgør, det er mod Værløse Blue Hawks, og vi starter med at præsentere med nummer 3, Nora Barker. Nummer 4, Hannibal Offenberg. Nummer 5, Edvard Sulanat. Nummer 7, Gustav Halby. Nummer 8, Mikkel Hauge. Nummer 9, Thomas James Bode. Ja, vi nærmer os så småt tip-off her i Arena Randers. God eftermiddag og velkommen indenfor her på JFM Play og til Basketligaen. Randers Cimbria skal op imod Værløse Blue Hawks. Vi har Værløse-mandskabet på banen nu her, og nu afventer vi, at hjemmeholdet også entrerer banen, så vi kan få sat gang i løjerne. Det er den første kamp for de her to mandskaber i den her sæson af Basketligaen, der venter om et kort øjeblik. Men vi skal selvfølgelig lige have tændt op i festen her fra Arena Randers, og vi får hjemmeholdet på banen her. Festlig indløb her, det er jo det, der skal til for at skabe en god kulisse. Og en god kulisse må vi sige, at der bliver lavet rundt omkring i Basket Danmark. Har taget kolossale skridt i den rette retning. Basketligaen også ganske fint besøgt her i Arena Randers. Og lad os da bare håbe, at de her to mandskaber kan give en rigtig god premiere. Hjemmeholdet Randers, de er favoritter til det her opgør. Det kan der ikke være to meninger om. Skuffet i sidste sæson, det kan man heller ikke komme udenom. Randers Cimbria. Og så utrolig mange problematikker uden for banen. Kan man selvfølgelig ikke helt afvise, var noget af det, der er smittet af. Var det trænerrokader undervejs? Martin Knesevic, der skulle have overtaget roret fra start af, jamen de bøvlede lidt med lidt arbejdstilladelse, og da han så kom ind, jamen så var det for en kort periode. Charlie Boges, der overtog, er også væk, så en ny mand i spidsen for Randers Cimbria, det er Jeffrey Faume, og det er et velkendt navn i dansk basket. Assisterende træner, eller assisterende coach, som det hedder, på det danske landshold, og er kommet fra BC Copenhagen, og ny mand i spidsen, som sagt her hos Randers i den her sæson. Jonas Sørensen, det er herren i spidsen for gæsterne Værløse Blue Hawks. Det er hans anden sæson som head coach. Også et Værløse hold, som er pur ungt. Hovedsageligt danske spillere, og sådan har det jo været historisk set. Og sådan er det også i den her sæson. Værløse, der skal forsøge at følge op på en fantastisk sæson i fjor, var helt afgjort den helt store overraskelse i Basketligaen, hvor man altså sneg sig med, hvor det var allersjovest, fik en plads i top 6, stik mod alle odds, og vandt faktisk også over netop Randers Cimbria. Det var en kæmpe overraskelse i det her playoff-spil, at man kunne slå Randers Cimbria. Nogle af de takter, som Værløse skal forsøge at følge op på. Velkommen indenfor her i Arena Randers og tip-off om et ganske kort øjeblik. Ja, som altid er der jo stor rotation hos de forskellige hold i Basketligaen, ikke hos Værløse. Det er egentlig mere eller mindre den samme stamme. Man har selvfølgelig desværre for Værløse sagt farvel til en række profiler. Adam Hidde Andersen, der er taget til islandsk basket, og Simon Schwartz, man har måttet vinke farvel til, er taget til Bakken. Men ellers kigger vi hos Randers, så har der været som altid gang i svingdøren. Steven Green, der var topscorer i sidste sæson, og mange husker nok også tilbage på den her vanvittige præstation mod Holbæk. 52 point i det opgør. Det er altså en rekord, som er... Ja, man tør nok godt smide hovedet på blokken og sige, den bliver ikke slået. Og i hvert fald ikke lige forløbig.
Hammermann sagt farvel til. Også en række andre spillere, udenlandske spillere, er taget væk fra Randers, og ind er kommet en række nye. Dem skal vi selvfølgelig nok præsentere, når vi kommer så langt. Dommertriven, der er i gang med lige at få klaret de sidste formaliteter, så tip-off altså om et ganske kort øjeblik. Kan også se over i højre side, der er stadig tilskuere, der gerne vil ind og finde en plads her i Arena Randers. Der er stadig ledige pladser. Godt fyldt op, specielt her på den her side, hvor vores kamera er placeret, så det snyder måske en lille smule. Ganske godt besøgt her i Arena Randers. Og Værnøses 5 udvalgte fra start af. Hannibal Offenberg, Gustav Halby, Mikkel Hauge, Ogbe Mudia, Uak Boe og så islandske Torgrimur Haldursson. Det er dem, som Jonas Sørensen har sat sig ned til her fra start af. Og hos Randers, der er det Gustav Johansen, Bakir Sadarivic, Laulo Oke, Markish Addison og så Avery Anderson, der starter. Og lad os så få gang i tip-off. Første kamp for de her 2 mandskaber i dette års basketliga. Og lad os se, om de kan lave den helt store overraskelse. Værløse har masser af spillere, der har noget fart i fusserne, der kan gå ind og gøre nas på det her Randers-hold. Her tip-off, som hjemmeholdet vinder. Og vi har fået sat gang i løjerne. Anderson. Og der vil uden tvivl være nogle premierenæver, der kommer til at spille pus her. Fint spil. Ind under kurven her. Gustav Johansen. Og en fod på bolden. Første fejl. Og til dem, der er tunet ind her på JFM Play og ikke er helt kyndige i basket, jamen så er der ingen tvivl om, at I bliver fanget af det. Der er en afslutning, som mangler format. Man spiller 4 perioder. 4 gange 10 minutter af effektiv spilletid. Det vil sige, hver gang bolden ude af drift, havde jeg nær sagt, ude af spil, jamen så stopper uret. Så det er altså effektiv spilletid, de her 10 minutter. Og der er en pause imellem anden og tredje periode. Og en lille kvarters pause her. Går spillet igen ind under kurven. 2 point. Og Randers Kibia, der har fået en god start. Og det her, det skal de også kunne straffe. Ja, de fortsætter. Yderligere 2 point. Anderson. 6-0. Randers Kibia, der har fået en rigtig god start. Og det er det her, de skal forsøge at kunne vaske af sig. Værløse Blue Hawks. Ingen tvivl om, at det kommer ikke som noget chok, at de bliver lagt under et gevaldigt tryk her fra start af. Randers, der har en masse at revancere fra sidste sæson. Jeg kommer altså ikke med i semifinalerne, og det er selvfølgelig noget, som de skal forbedre her. Gode ting. Rigtig gode ting endda. Første 2 point til Værløse. Uak Boe. Ja, det må den ikke. Igen en lille ting her til dem, der sidder med, som ikke er så basketkyndige. Lige så snart man er kommet over på modstanderens halvdel, jamen så må man altså ikke komme tilbage på egen halvdel. Og de holder fast her. Uak Boe.
Han skal forsøge sig her med en 3-pointer. Og den kommer også i kurven. Hannibal Offenberg, 20 år. Rager godt op i landskabet, lidt over 2 meter. Og en god reducering her for gæsterne. Ja, den kan lige akkurat få med. Uakbo ind under kurven. Rebound. Og den får de altså fat i Randers. Ja, gode ting. Ja, afslutningen, der mangler den fornødne præcision herinde under kurven. Nu lykkes det. Og 2 point. Okay. Der blev spillet 2 kampe i Basketligaen i torsdags. Bakken mod Horsens. Også et utroligt interessant opgør. Og Mikkel Hauge med 2 point her. Det, der var lidt overraskende, det var, at det var Horsens, der løb afsted med sejren. BK Amager mødte BC Copenhagen. Der blev det en sejr til hjemmeholdet BK Amager. En god defensiv aktion her, Åke. Og en fejl her hos Værløse. Og udskiftning kommer nummer 14, Silas Ilkær, og udgående nummer 7, Gustav Helby. Og Gustav Helby, der bliver skiftet ud. Og Silas Ilkær, der kommer ind hos Værløse. Ja, vi kan se den nye head coach til højre af billedet. Jeffrey Faume. Ny mand i spidsen hos Randers Kimbria. Nord Bakker, der er ved at gøre sig klar hos gæsterne nederst i billedet. Og så går det hurtigt den anden vej her. Randers tog, der kører. Og 2 point. Addison, der noterer sig for pointene. Også et interessant matchup, må vi sige her. Haldursson og Åke. Og igen her. Ikke helt afstemt hos Værløse. Det straffer de prompte Randers. Yderligere 2 point af Andersson. Og de trækker fra igen. Kimbria. Igen ser vi det her matchup. Han bliver den store i duellen, Åke. Overfor Haldursson. Ja, der kommer en scoring. Scoringen tæller. Sejren på nummer 14, Silas Ilkær. Et bonuskast og timeout til Ilkær, der begår en fejl. Timeout. For langt her er Jonas Sørensen. Og stillingen 14-7 til hjemmeholdet Randers Kimbria.
Ja, de har haft muligheden for lige at tale tingene igennem i begge lejre. Og Andersson, der skal forsøge sig. Og hvad gør han med den her? Den sidder sikkert. Andersson. Og det er et point her. 15-7. Ja, vi må også sige, det her matchup, der har han altså været for brutal, så at sige. Lauro Oke overfor Torgrimur Haldursson. Ja, han tager også lidt konsekvensen deraf. Jonas Sørensen. Og får en pause nu her, tror jeg. Haldursson. Ja, lidt tekniske kvaler. Jeg ved ikke, det er svært for mig her at sige, hvad det skyldes. Jeg tror, det er lidt internetkvaler, simpelthen her i Arena Randers. Det betyder, at de to hold igen har muligheden for lige at tage temperaturen. Og Faume, der får en sludder med sit mandskab. Ja, 34 år, som sagt. Faume, en rigtig dygtig head coach, de har fået ind her hos Randers. Flere sæsoner i BC Copenhagen. Og kan skabe den her stabilitet, de også har let efter, har søgt efter nu i sidste sæson. Randers, de fandt aldrig melodien. Heller ikke uden for banen. Det her, det må alt andet end lige betyde, at man får lidt ro på de indre linjer og får styr på tingene. Og så er det et interessant hold, må vi også sige. Det hører med til historien. Har fået signet et par på papiret interessante navne. Andersson. Også en spiller, som er kommet ind for den her sæson. Synes han har startet rigtig lovende. Ja, godt spil. Stensikkert. Okay. 10 points forspring nu her. Ja, tiltrængt 2 point her. Silas Silkær. Ja, man forsøger et match-up nu her. Over for Oke. Haldursson, der er blevet taget ud. Og i stedet for ham, så er det Silas Silkær, der bliver sat ind. Og skal forsøge at løse den opgave. Første fejl her til Mads Bro Hansen. Nora Bakker
Sætter noget tempo. Går efter en 3-pointer her. Ja, den er der. Hannibal Offenberg. Ingen tvivl om, at det er også en interessant spiller at følge den her sæson igen. Hannibal Offenberg er blot 20 år. Og virkelig en spiller, der går en lovende fremtid i møde. To point. Okay, igen. Jeg går efter en 3-pointer. Hvad så her? Ui. Rebound. Ja, han er fyldt med selvtillid, virker det til. Offenberg. Okay, der går ud. Og sammen også med Anderson. Jeg skal selvfølgelig nok lige holde øje her, hvem der kommer ind. Og Oscar Alm, der har entreret banen. Ja, de er sådan her. 2 point. Ja, det er fint spil. Holder et godt tryk her, godt flow. Offenberg igen. Ja, går efter en 3-pointer her, ja, den er der. Ja, det er stærkt. Addison. Med 3 point her til Randers. Hvad løse fejl? Fejl nummer 7 her for Værnøse Blue Hawks. Prøv lige at nyde det her engang. Ellers fint temposkift. Hurtige fødder, men mangler den afgørende præcision. Nu er det sådan. Barfi tempo her. Og igen her. Går godt igennem, og så en fejl. Dejlig eksplosiv. Sharif Barfi. Og straffekast. Ja, det misser han. Og så er den der Stingsingert i anden omgang. Og så er den der Stingsingert i anden omgang.
Anders van Møys, der skal kaste straffekast. Ja, den så sikkert. Og så nummer 2. Ja, gør sig selv kun et stykke efter her. Møys. Og de holder fast. Det ser lidt interessant ud, det der foregår her. Ja, første periode. Der slutter her. 25-18 til hjemmeholdet Randers Cimbria. De er i den grad med, det må vi sige. Værløse Blue Hawks, de er stadig en del af det her opgør. Alt kan ske nu. Her kigger man lidt på første periode. Dykker ned i statistikkerne, så der er ingen tvivl om, at Laulu Oke har været en af de helt store profiler. 8 point står han noteret for. 3 rebounds. Interessant spiller, okay. Amerikansk pas. Kommer uden tvivl også til at være en rigtig vigtig spiller for Randers. I deres bestræbelser, ja, det var svært at sige. De bestræbelser, der går på at spille mere medaljer, det er helt sikkert. Det er de ambitionen er i år hos Randers Cimbria efter en skuffende sidste sæson. Også en spiller, som jeg har bidt mærke i første periode. Hannibal Offenberg. Nu også 8 point står han noteret for. Og helt klart været en af gæsternes største profiler. Og blot 20 år. Lover rigtig godt for fremtiden. Ja, vi skal have sat gang i anden periode. 7 point op for Værløse Blue Hawks. Alt fortsat åbent. Og Værløse på bolden her fra anden periode start. Ja, det er stærkt spil. En fejl her. Addison, der begår den. Og 2 gange straffekast her til Mikkel Hauge. Der skal altså... Man skal faktisk grundigt. Så tager sagen i egen hånd her. Dommeren. Men nu skal han til det. Mikkel Hauge. Første kast. Og den sækker han stensikkert ind. Nu skal han til det. Mikkel Hauge. Første kast. Og den sækker. Og den her falder ud. Andersson, der sætter tempo.
10, Jonas van Moes. Første fejl, 2 straffekast, Andersen. 2 straffekast den her gang. Andersson. Ja, den er der. Lad os se, om man kan gøre det igen. Det kan. Der er ikke så mange, det kan der. Sten Singert. Så man kan gøre det igen. Det kan. 7 points forspring til Randers Cimbria. Hvor vi har taget hul på anden periode. Hvor er det? Tæt på. 3 pointer her. Hvad så? Rebound. Og han lægger den stensikkert ind her i anden omgang. Okay, naturligvis ham, der står lige præcis der, hvor han skal stå. Jeg forsøger at svare hurtigt igen. Værnøse, det lykkes de ikke med. Og så kører Randers toget ufortrødent derudad. Ja, han gør det bare igen. 31-20. Ja, de skal holde tungen lige i munden nu. Værnøs Blue Hawks går efter en 3-pointer, den er der. Ja, tak. Synes han har signaleret nede på bænken i Jonas Sørensen. Blue Hawks går efter en 3-pointer. Det var lige det, de havde brug for. Og lad os se, om de kan få noget momentum. 3-pointer igen her. Ja, den er der. Sikke et festfyrværkeri, der er blevet åbnet op for nu her i Arena Randers. Der er altså masser af lækkerier for samtlige skillinger. Det har altså udviklet sig til en rigtig interessant forestilling. Og de hænger stadig på Blue Hawks. Det er bestemt for tidligt at afskrive dem. En 3-pointer, hvad så her? Rebound. Igen okay ind under kurven. Og så okay med 2 point. Jamen, han er for stærk. Okay, det må vi sige. Okay med en fejl. Ja, de skifter 3 styks. Værnøse. Han kommer ind igen. Herr Klemsom, eller undskyld. Haldursson hedder han naturligvis. Og spiller han med nummer 13 hos Værnøse. Selvom han er i stand til at vinde de her dueller over for OK. Og Offenberg leder lidt efter mulighederne. Sætter tempo Offenberg. Randers fejl. Ja, tredje holdfejl. Der går spil ind under kurven. Den er der. Silas Silkjær. 2 point. Ja, fantastisk. Rush igen. Addison. Ja, Andersson var det naturligvis. Og den er der. Den er god nok.
2 point til Blue Hawks. Og også en fejl. Begået af okay. Og straffekast. Nu er Boe, der skal eksekvere. Han er også en spiller, der skal ramme et højt niveau, hvis Værnøse Blue Hawks skal have noget som helst med. Og med noget som helst, så menes der naturligvis en sejr. Men lad os se. Nu er Boe. Den er der. Nu et point op for Værnøse. Offenberg, der tager sig af den her. Bo går efter en 3-pointer. Og rebound, der går direkte ned. Ja, sætter et godt tempo. Anderson. Og Gustav Johansen med 2 point. 40-30. Han går efter en 3-pointer. Ja, lige præcis der uret lyder. Man har jo som bekendt 24 sekunder til at få afsluttet et angreb. Det er langt ud fra en 3-pointer. Rebound. Og får fat i den her. Randers Cambria, men Gustav Johansen mangler den her. Ja, coolness i øjeblikket. Skal vi se tempoet. Randers toget, der kører. Ja, det er svært at se. Kameraet, der ikke helt når at få den her situation med. Men 2 straffekast til Randers. Værnøse, der tager en timeout. Jonas Sørensen, der er lige nogle ting, der skal på plads. 10 point op for Værnøse Blue Hawks. Resterer 4,5 minut af den her anden periode. – 10 point op for Værnøse. Bestemt ikke nogen katastrofe. Han er stadig med i det her opgør. Og straffekast. Anderson. Ja, den er der. Det er sikkert. En kast her. Anderson. Der er ikke så meget at komme efter. Avery Anderson, der derefter forlader banen. Sheriff Barfi
Entrerer den. 42-30. Ja, de har tingene i kontrol, synes jeg, i hjemmeholdet, men man sidder også stadig med den her fornemmelse af, at der er ikke noget, der er afgjort. Det her unge Værløse mandskab, de bider fra sig i ny og næ. Lad os se 3 pointer. Og skudder, der lyder. Og Randers igen på bolden. Ja, så det her matchup, der igen bliver interessant at følge. Haldursson over for Okay. Rebound. Gå efter de 3 point. Det er stærkt. Ja, lad os lige se her. Bakir Sadarivic, der noterer sig for de her 3 point. Og igen Randers, der har mulighed for at udbygge. Barfi. Og her får de sendt sig igennem. Værløse. Nej, skal han ikke gå efter de 3 point der? Har ellers masser af tid og plads. Gustav Halby. Og hvem får den? Det tror jeg Værløse gør. Ja, han er ikke tilfreds. Salarevic. Morskallen, der kommer ind. Vores Værløse med skifte. Offenberg, der forlader banen. Og Jonas van Meurs, der kommer ind. Og Haldursson med straffekast. Og Jakob Johansson, der så småt gør sig klar nede på Værløse-bænken. Ja, 2 minutter. Og den her anden periode. Og han viser den første her. Haldursson. Og så får han lidt oprejsning i anden omgang. En reducering. Okay, eller undskyld, Barfi, der mister Værløse med muligheden. Og den får de ikke grebet, den chance. Og godt returløb. Og Jakob Johansson. En fejl. Nordbakker. Ja, der er ikke så meget at diskutere. Slag på kroppen. Nå, holdfejl nummer 3. Ja, skal han ikke gå direkte. De går efter 3 point. Og jeg mangler rigtig meget den her afslutning. Oscar Hjelm. Og 3 point her måske. Nej, rebound. Værløse forbliver på bolden. Nej, det bliver Randers, der får den her. 4 holdfejl.
for Værløse. 45-33, 2 minutter og en chat. Resterer der den her anden periode. Ja, det er stærkt. Okay. 2 point. Jeg søger efter mulighederne. Marquis Addison, der har forladet banen. Og i stedet for ham kommer Mads Bro Hansen. Okay, forlader også banen. Og Mads Gravesen er kommet ind. Ja, de har trukket fra Randers. Kimprea lever op til favoritværdigheden. Går efter 3 point. Rebound. Og stadig Randers på bolden. Sharif Barfi. Og 2 straffekast her. Sharif Barfi. Ja, marginalerne med sig. Sharif Barfi. Ja, den her kommer ikke ned i kuglen. Godt arbejde her. Mikkel Hauge med 2 point. 2 tiltrængte point. Ja, det bliver en Værløse. Randers fejl. Ja, han er bestemt ikke tilfreds dernede. Jeffrey Faume, der gerne lige vil diskutere den kendelse. 40 sekunder tilbage. Første halvleg. Skal gå efter 3 point. Gør han det også. Hvad så? Den er der. Det er ganske fornuftigt her. Jakob Johansson. Og 10 point op. Det var lige præcis det, de havde brug for, gæsterne. 24 sekunder. Jeg synger på sidste vers. Og ja, tiden er ellers nyt her, men den er i spil. Pointene tæller. Og dermed også slut på første halvleg. Actionfyldt, synes jeg. Godt spil. Og også nogle premierenaver, der
der kom til udtryk. 50-38. Det er forhåndsfavoritterne fra Randers Cimbria, der er i spidsen. Men lad os se, om Jonas Sørensen kan få peppet sine spillere op her i pausen. Jeg synes, de har god grund til at være stolte af indsatsen. De hænger lidt med hovederne. Selvom de kan gå ud og lave det mirakel, som det vil være, hvis de formår at rejse sig og hive en sejr her i Arena Randers. Det vil være en vanvittig udvikling. Men lad os nu se. Alt kan ske i basket. Vi nupper en lille pause, og så er vi tilbage igen om et lille kvarter. Det misser. Og så er den der Sten-Singert. Ja, den sidder Singert. Og gør sig selv kunststykket. Og de holder fast. Oj, det ser lidt interessant. Han til det. Mikkel Hauge. Første kast. Og den til. Og den her falder ud. Så man kan gøre det igen. Det kan han. Og han lægger den stilsikkert ind her i anden omgang. Okay, naturligvis ham, der står til ufortrødent derudad. Ja, han gør det bare i... Ja, de skal holde tungen lige i munden nu. Værnøs Blue Hawks går efter en trepoinger, og den er der. Ja, tak. Synes han har signaleret nede. Kan få noget momentum. 3 pointer igen her. Ja, den er der. Sikke. Et festfyrværkeri, der er blevet åbnet op for nu her. Ja. Rebound. Igen okay ind under kurven. Og så... Man går spil ind under kurven. Den er der. Fantastisk rush igen. Nordbo. Den er der. Gå efter de 3 point. Det er stærkt. Buffy. Og her får de sendt sig igennem. Her Jode. Det er stærkt, så jeg søger efter mulighederne. Ud her. Den her kommer ikke ned i kurven. Det er godt arbejde her. Så går efter 3 point, gør han også. Hvad så? Den er der. Jeg synger på sidste vers. Ja, 10 meter. Han er misset. Og så er den der Sten-Singert. Ja, den sidder Singert. Og gør sig selv kunststykket efter. Og de holder fast. Oj, det ser lidt interessant. Han til det. Mikkel Hauge. Første kast. Og den til. Og den her falder ud. Så man kan gøre det igen. Det kan han. Og han lægger den stilsikkert ind her i anden omgang. Okay, naturligvis ham, der står til ufortrødent derudad. Ja, han gør det bare i... Ja, de skal holde tungen lige i munden nu. Værnøs Blue Hawks går efter en trepoinger, og den er der. Ja, tak.
Synes han har signaleret nede. Kan få noget momentum. 3 pointer igen her. Ja, den er der. Sikke. Et festfyrværkeri, der blev åbnet op for nu her. Ja. Rebound. Igen okay ind under kurven. Og så... Der går spil ind under kurven. Den er der. Fantastisk rush igen. Godt. Den er der. Gå efter de 3 point. Det er stærkt. Buffy. Og her får de sat sig igennem periode. Det er stærkt, så jeg søger efter mulighederne. Her. Den her kommer ikke ned i kurven. Det er godt arbejde her. Så gå efter 3 point, gør han også. Hvad så? Den er der. Jeg synger på sidste vers. Ja, 10 meter. Ja, det misser han. Og så er den der Sting-Singert. Ja, den står Singert. Jeg kan så se kunststykket efter. Og de holder fast. Øj, det ser lidt interessant. Gerne til det. Mikkel Hauge. Første kast. Og den ser. Og den her falder ud. Så man kan gøre det igen. Det kan han. Og han ligger den stensikkert ind her i anden omgang. Okay, naturligvis ham, der står til ufortrøden derudaf. Ja, han gør det bare i... Ja, de skal holde tungen lige i munden nu. Værnøs Blue Hawks går efter en 3-pointer, og den er der. Ja, tak. Synes han har signaleret nede. Kan få noget momentum. 3 pointer igen her. Ja, den er der. Sikke. Et festfyrværkeri, der er blevet åbnet op for nu her. Ja. Rebound. Igen okay ind under kurven. Og så... Der går spil ind under kurven. Den er der. Fantastisk rush igen. Godt. Den er der. Gå efter de 3 point. Det er stærkt. Buffy. Og her får de sat sig igennem periode. Det er stærkt, så jeg søger efter mulighederne. Her. Den her kommer ikke ned i kurven. Det er godt arbejde her. Så gå efter 3 point, gør han også. Hvad så? Den er der. Jeg
synger på sidste vers. Tiden er. Nå, er det misang. Og så er den der Sting Singert. Ja, den så Singert. Og gør sig selv kunststykke efter. Og de holder fast. Oj, det ser lidt interessant. Gerne til det. Mikkel Hauge, første kast. Og den til. Og den her falder ud. Så man kan gøre det igen. Det kan. Og han ligger den stilsikkert ind her i anden omgang. Okay, naturligvis ham, der står til ufortrødent derudad. Ja, han gør det bare i... Ja, de skal holde tungen lige i munden nu. Værløse Blue Hawks går efter en 3-point, og den er der. Ja, tak. Synes han har signaleret nede. Kan få noget momentum. 3-pointer igen her. Ja, den er der. Sikke. Et festfyrværkeri, der er blevet åbnet op for nu her. Ja. Rebound. Igen okay ind under kurven. Og så... Godt spil ind under kurven. Den er... Fantastisk rush igen. Nordbo. Den er der. Gå efter de 3 point. Det er stærkt. Buffy. Og her får de sat sig igennem. Her Jode. Det er stærkt, så jeg søger efter mulighederne. Ud her. Den her kommer ikke ned i kurven. Det er godt arbejde her. Så gå efter 3 point, gør det også. Hvad så? Den er der. Jeg synger på sidste vers. Tiden er der. Nå, er det misang. Og så er den der Sting Singert. Ja, den så Singert. Og gør sig selv kunststykke efter. Ja, velkommen tilbage her til Arena Randers og til opgøret Randers Cimbria mod Værløse Blue Hawks. Som vi kan se på scoreboardet, 50-38 hjemmeholdet i spids efter den her første halvleg.
og det er der ikke meget overraskende i. Det er hjemmeholdet, der er de store favoritter til opgøret her. En favoritværdighed, de også har efterlevet. Og interessant bliver det selvfølgelig at se, om Jonas Sørensen og hans mandskab, Værløse Blue Hawks, kan rejse sig efter en første halvleg, hvor de egentlig var, synes jeg, ret godt med. Havde gode momenter, viste noget af det, som de står for. Men ingen tvivl om, at Randers Cimbria, de var en for stor mundfuld. Og specielt herren med nummer 21 i billedet her, centralt. Lalo okay. Tredje periode har vi fået sat gang i her. Randers på bolden. Ja, godt opsnappet her. Og 2 point til Værløse. Og 2 point til Værløse. 3 pointer. Ja, det går stærkt. 3 point her til Cimbria. 53-40. Jeg skal næsten forsøge sig med 3 point. Det gør han ikke, og så går det den anden vej, Randers i fremdrift. Og 2 point. Ja, det sker desværre ud for vores kameravinkel. Og også desværre for Værløse Blue Hawks. Og de har en spiller i halvgulvet. Ja, det ser ikke godt ud. Lad os se. Jeg tror, det er Gustav Halby. Det er det også, der var nede og kysse halvgulvet. Heldigvis for Værløse Blue Hawks er han på højkant igen. Og de har lagt afstand. Randers Cimbria. 15 point for at være helt præcis. Og det er selvfølgelig også en svær sæsonstart for Værløse Blue Hawks her. 2 point. Og Mikkel Hauge, der noterer sig for de her 2 point. Ja, det er ikke en kamp, hvor vi lige skal se lidt polemik her. Jonas Sørensen, der ikke er tilfreds. Men det er ikke i den her kamp, hvor de har lagt deres penge på, at det skulle være en sejr før sæson. Det er helt sikkert Værløse Blue Hawks. Og modsat Randers Cimbria, så er det her Værløse projekt et hold og et projekt, der bygger på egen avl, egen talentmasse, der skal tage turen op igennem hele systemet. Og det har de mange gode eksempler på. Værløse også historisk set. Okay, der begår fejl. Og anden af slagsen. Ja, det er gode ting. Godt spil af Værløse Blue Hawks. Gustav Halby med 2 point.
Fejl nummer 2 for Værnøse Blue Hawks. Og det er tæt på. Og det er her, de skal sætte tempoet. Værnøse Blue Hawks. Og får 2 point. Mikkel Hauge. Og har ellers mulighederne for at gå efter de 3 point. Og ja, rebound. Over 2 omgange. Andersson. Og Hannibal Offenberg, der begår en fejl. Straffekast. Harry Andersson. Nu er stensikkert. Harry Andersson. Og gør sig selv kun stykket efter. Nu scoringer på begge straffekast her fra Andersson. Og 21 point står han noteret for Harry Andersson i det her opgør. Ja, det er skidt her. Værnøse Blue Hawks. Randers på bolden. Går efter de 2 point her. Ikke nogen fejl. Så går det den anden vej. Og de er hurtigt tilbage og står godt i defensiv nu. Randers. Ja, kan ikke holde fast. Haldursson. Rebound, der ikke bliver til noget. Og så 3 point her. Ja, det er stærkt. Det er rigtig stærkt endda. Kigger op. Og får selvfølgelig også pladsen. Madison. Offenberg. Og ja, 2 point. Ja, Randers. Kim Bria tager timeout. Jeffrey Faume. 60-48. Ja, lige brug for lige at få snakket nogle ting igennem. Så igen her, de her 3 point. Ja, han nyder den også en vejen, kan vi se her. Ja, det er sådan. Og det er selvfølgelig også med rette. En god scoring. Flot scoring af Addison. Rutineret. 32 år. Og selvfølgelig også en af de kræfter, der skal trække det store læs i den her sæson hos Randers. Kim Bria. Marquis Addison. Og det bliver jo meget interessant at se, hvad det bliver for et Randers hold, vi får at se i sæsonen her. Som sagt, jeg har også været inde på det et par gange, så var det en turbulent sidste sæson. Man kom ikke med i semifinalerne og ramte altså ikke det her niveau, som der forventes af mandskabet.
Nu er der skiftet ud på trænerposten. Nye spillere er kommet til. Men hvor står de? Kontra Bakken, Horsens og Team Fogh Næstved. Det er noget af det, som bliver uhyre interessant at se. Det er sikkert sat ind. Anderson. (62-48). De er langt væk fra kogen nu. Forsøger at sætte noget op til her. Jeg holder fast i den. Værløse Blue Hawks. Ja, tager noget initiativ her, Gustav Halby. Og en fejl her fra Anderson. Ikke nogen fejl. Nej, de slog ud med armene. Værløse Blue Hawks, de er bestemt ikke tilfredse. Og det går alt for stærkt til, at vores kamera kan følge med. Men 2 point. Anderson igen. (64-48). Og vi er også halvvejs igennem tredje periode. Ja, de får sig en snak. Gustav Johansen. Jeg tror, der var Jakob Johansson også. Og 3 point. Ja, Mikkel Hauge var det selvfølgelig. Og 3 point. 2 point. Randers svarer hurtigt igen. Ja, her har de mulighederne. Går også på den. Hvad skal han gøre? 2 point. Angrebsfejl. Og Anderson. En tredje fejl. Går efter de 3 point. Lad os se. Ja, rammer. Desværre for Nordbakker kurven. Okay. Igen det her matchup, hvor han bliver den stærkeste i duellen over for Haldursson. Ja, det er et scenarie, vi har set udspille sig en del gange efterhånden i det her opgør. Ja, den kommer ind.
2 point til Værløse. Eller hvad? Nej. Jo, den er god nok. Nord Bakker med 2 point. Og er det sådan? Nej, det er godt her. Godt defensivt arbejde ellers. Og Jonas Van Mørs, der gør det glimrende. Og lad os se, om han kan byde fra sig i den anden ende. Ja, et par gode aktioner her af Jonas Van Mørs. Og tilkæmper så også et strafkast. Ja, for point på kontoen her, Jonas Van Mørs. Og de har stadig Randers Kimbria inden for acceptabel afstand. Ja, 2 point, Oscar Alm. Skal gå efter 3 point, gør det selvfølgelig også. Ja, mangler det sidste her, Gustav Halby. Barfi. Ja, det er et godt spil ellers. Ja, stærkt. Nu er det sådan. Skal han ikke gå efter 3 point? Har han også mulighederne? Og skud, og der lyder Randers Kimbria på bolden. – 1 minut og 16. 14 sekunder af tredje periode. Ja, 2 point. Mads Bro Hansen. Randers fejl. Straffekast til Værløse. Mikkel Hauge. Han misser den første. Og misser også nummer 2. Ja, det begynder at se mere end svært ud nu for Værløse Blue Hawks. Og Randers Kimbria, de er... Kimbria hedder det selvfølgelig. De har haft fuldstændig styr på det her. I anden halvleg, der har ikke været de store udfald.
Forsøger sig med 3 point. Får fat i rebounden. Addison, der leder efter mulighederne. Forsøger at tage sagen i egen hånd her. 3 point går efter rebounden. Og så en Værløse fejl. Udløser straffekast. 2 straffekast. Okay, der skal eksekvere. Og det gør han stensikkert. Ja, sidste aktion i 3. periode, og den er der også. 2 point til Randers Cimbria. 77-56. Ja, jeg hviler lige stemmebåndet lidt, og så er vi altså klar med 4. og sidste periode om et kort øjeblik. Og de 2 hold klar til 4. og sidste periode i den her sæsonåbner for Randers Cimbria og Værløse Blue Hawks. 77-56. Det er de kolde facts. Hjemmeholdet og forhåndsfavoritterne Randers Cimbria på vej mod en sejr her i sæsonpremieren. Han skal gå efter 3 point, gør det også. Nu mangler så præcisionen her. Uagbo. Og ligner dermed også en debutsejr til Randers Cimbrias nye head coach, Jeffrey Faume. Det kan han selvfølgelig godt være tilfreds med. Og jeg synes også, hvis vi kigger på spillet, der er selvfølgelig altid lidt skønhedsfejl. Sådan vil det altid være i en første kamp i sæsonen. Men jeg synes, at det ser lovende ud for Randers Cimbria. Og som jeg også har været inde på før, så bliver det interessant at se, hvor står de henne, når de skal op imod Bakken, Horsens og Symfon Næstved.
nogle af dem, der rækker ud efter medaljerne. 2 point, ja, så også op og hænge her. Sharif Barfi giver også lidt lir til tilskuerne her. Barfi. Gustav Halby med en teknisk fejl. Og straffekast til Randers Kimbria. Bakir Sadarevic, der skal eksekvere. Det gør han ikke. Det er godt spil. Nej, det er rigtig godt spil her. 2 point. Huak Boe. Sharif Barfi med en fejl. Ikke nogen fejl her. Så går det lynhurtigt den anden vej. Og op igen her. Sharif Barfi har også hævet sit niveau, synes jeg. – 81-58. Det begynder også at være markante cifre nu. Gassen er gået af værløse ballonen. Her har der også været spillet 2 kampe tidligere i dag. BMS Herlev mod Svendborg Rapids. Rapids, der sejrede med 93-64. Bias Academy har mødt Team FO Næstved. Der er 2 point her til Værløse. 89-72 blev det til gæsterne fra Team FO Næstved. Også en pligtsejr. Sidste års finalister, Team FO Næstved. 2 straffekast til Anderson. Og misser den første. Og den anden sidder så i skabet. Hans point nummer 26 i det her opgør. Anderson. Nej, ellers muligheden, synes jeg, kan gå efter de 3 point. Milkær. Farve med, der skifter flittigt nu.
masser af muligheder igen. Den her gang forsøger han sig. Og Silas Ilkær. Der er en fejl her fra Silas Ilkær. Virker lidt modløs, synes jeg. Og femte fejl. Og straffekast udløser det jo som bekendt. Og Anderson. Og så en fejl. Bliver kaldt mod bænken. Stensikkert. Og Anderson. Kan han gøre det igen? Det kan han. Igen Anderson. Og så den sidste. Der er 3 i skabet. Stensikkert. Avery, Anderson. 3 på stribe. Det her matchup, som har vist sig kampen igennem at være en for stor mundfuld for islandske Haldursson overfor okay. Og så 3 point her. Islandske Haldursson overfor Han følger den hele vejen. Og så 3 point her. Addison. Han går efter 3 point her. Og igen okay. Og rebound. Jeg skal gå efter 3 point, ja. Han tøver en lille smule. Mads Krausen, vi har også fået spil. 18 år. Kommer ind og får lidt spilletid i 4. periode. Ja, den er der. Ja, Værløse, der tager timeout. Det er fuldt forståeligt. Det spiller ikke for dem. Gæsterne. Store udfordringer. Og Randers Cimbria, der bare buller derude af 90-60. Det er status indtil videre, hvor der resterer 5 minutter og 46 sekunder. Difference på 30 point. Det er de kolde facts for Værløse Blue Hawks. De har været
været igennem Randers Cimbria-maskinen her i anden halvleg. De har ikke fået et ben til jorden. Og har mulighed for at gå efter de 3 point. Haldursson. To point. Randers Cimbria. Anderson. Igen fristes man nærmest til at sige. 31 point. Står han noteret for. Addison. Med en fejl. 3. fejl. For Randers Cimbria. Igen får han altså fat i den her rebound, okay, som han har gjort så ofte før, 19 gange totalt indtil videre. Ja, spacerer sig stille og roligt igennem. Ja, de slår ud med armene, virker en smule opgivende, Værløse Blue Hawks. Okay, med 2 point. Går efter en 3-pointer her. Og den får de fat i. Cimbria. Anderson. Her elegant lavet Anderson. Nu vælger at skifte Værløse Blue Hawks. Jonas van Moys, der forlader banen. Og i stedet for ham kommer Thomas James Brody. Ja, 3 point går han efter. Og så over rebound. 2 point til Randers Cimbria. Ja, det er lidt af en snitter, de løber ind i nu her. Værløse, det fungerer ikke for dem. Her også et skidt boldtab af Nord Bakker. Og så op og hænge i kurven selvfølgelig. Henderson. Værløse, det fungerer ikke for dem. Her også her Henderson. skidt boldtab af Nord Bakker. Og så op og hænge i kurven selvfølgelig. Naturligvis deroppe og hænge i kurven. 100 point har de fået skrabet sammen nu. 60 har Værløse Blue Hawks, der er i den grad brug for at få talt tingene igennem. Det er selvfølgelig for sent i forhold til at få sejren, men der skal prøve at blive lappet lidt. Det er helt sikkert hos Værløse Blue Hawks. Værløse, det fungerer ikke for dem. Den her også en gang til. skidt boldtab af Nord Bakker. Og så op helt op og hænge. Jeg har spillet en stor kamp. Okay. Og selvfølgelig player of the game med nummer 21. Louis Okay, vinder af Soderland, Dorte Petersen. Giv ham en stor hånd. Tre minutter og 24. Resterer der det her opgør. 2 point til Værløse. Mikkel Hauge, der får pyntet lidt.
Jeg går efter 3 point. Bakir Sadarevic, der forsøger sig fra distancen. Nummer 2 til Oliver Bakker. God defensiv aktion her. Har læst det. Sadarevic. Den her har de også styr på, Randers Cambria. Der tager sig turen. Sharif Barfi. En god defensiv aktion af Værløse Blue Hawks. Offenberg, der erstatter Haldursson. Det bliver en fejl. Fortsat Værløse på bolden. Jeg er nødt til at spille langt væk fra Kuro. Sætter sig noget tempo. Og Hauge. Nej, det får det ikke noget ud af. Randers Cambria på bolden. 2 minutter. Resterer der nu af den her første kamp for Randers Cambria og Værløse Blue Hawks i dette års basketliga. Sætter tempo. Bare fint under kurven kommer han her. Fint fra Mads Grausen. 2 point. Ja, det er selvfølgelig også vigtigt, at han kommer ind og får lov til at være lidt med, Mads Grausen, for sin selvtillids skyld. Værløse fejl. Og Oscar Allen. Straffekast til Værløse Blue Hawks. Mikkel Hauge. Og den misser han. Ja, så er den der så i anden omgang. Ser sig igennem her. Sharif Barfi. 1 minut tilbage. Ja, det er lidt af en detalje, han forsøger sig med, Oscar Allen. Ja, næste kamp for Værløse Blue Hawks. Det er allerede på tirsdag, hvor de hjemme i Søndersøhallen tager imod Bears Academy.
Hvor vi skal følge den her Oscar Alm. Stensikkert. Næste kamp for Randers Cimbria, det er på onsdag, hvor man skal en tur til Sparkassen Arena i Svendborg, hvor Svendborg Rapids mødes. Altså med Randers Cimbria. Ja, vi kører på det der sidste af opgøret her. Buffy Krausen. Ja, hvorfor ikke gå efter 3 point? Gør han også. Ja. Nu Randers Cimbria fejl. Buffy, der begår sin 4 fejl. Hannibal Offenberg. Ja, han startede ellers meget lovende ud, det må jeg sige. Den første periode, helt klart. Rigtig godt af Offenberg. Og den er der igen. Ja, de pynter videre. Værløse Blue Hawks. Ja, tager sig luften, tager sig tiden. Ingen grund til at stresse for meget. Og det er de også over os i god kamp. Ja, der bliver lukket ned nu. Sidste trut i trompeten, der lyder nu her. 106-65. Randers Cimbria, der får en sejr, som man kunne forvente i den her sæsonåbner mod Værløse Blue Hawks. Det startede ellers ganske lovende, for gæsterne var godt med i de 2 første perioder, men så fik de trykket på speederen. Randers Cimbria, anført naturligvis af Ari Anderson, 35 point. Står han noteret for total rebounds. Men 19 bliver han topscorer på den liste. Okay. Også en spiller, der har udmærket sig ekstra i opgøret her. Det bliver spændende at se Randers Cimbria, hvordan og hvorledes den her sæson former sig, når de skal op imod de helt store mastodonter i den danske basketliga. Men ingen tvivl om, en god start for Jeffrey Faume og company. Kan også se, at han ser ganske tilfreds ud dernede, den nye head coach hos Randers Cimbria. Omvendt så er der noget, de skal snakke om i Værløse-lejren. Heller ikke fordi man regnede med, at de skulle komme her til Randers og tage en sejr. Men det er mere måden, det sker på. De falder i kadence, falder i niveau simpelthen. Specielt de 2 sidste perioder, jamen der gik gassen i den grad af ballonen. Men lad det bare være ordene herfra. Mit navn det er Kasper Alehoff Larsen. Jeg vil sige tak, fordi I så med her på streamen og på gensyn her på JFM Play til endnu mere basket i fremtiden. Og fortsat rigtig god lørdag.